Christian Bach, inden vi snakker comeback og alt muligt, så bliver vi lige nødt til at fortælle, hvordan er de her aller sidste sekunder, du oplever dem godt nok ud fra bænken, men hvordan er det? Ja, det var jo forrygende. Det var ligesom at se os hele sidste sæson på hjemmebane, hvor vi hele vejen hjem presser på, og ja, da vi får den sidste, vi har vel haft 800 dødbold indtil da, og så tænkte jeg, nu det er nu, og så El, han ligger en perfekt bold, og så Duncan, han smadrer den i vejen. Så ja, men det kunne ikke være bedre, det er jo ligesom, hvad skal man sige, når man vinder noget stort og slutter af på den her måde her. Det er sådan nogle sejre her, man lever for, og tak for det, Duncan. Jeg fornemmer også på dig, at du synes, det er en fortjent sejr. Hvad er det, I får leveret derude i dag, Christian? Nej, det var fuldt fortjent. Jeg ved ikke, hvad boldprocenten var, men det er sjældent, vi dominerer så meget, som vi gør i dag. Jeg er med på, at Falk og Festersen og Sohor, de har et par gode omstillingsmuligheder i første leg og en enkelt i anden leg, som vi får jer. Men det er jo det. Vi skubber på, vi presser på, vi spiller vores spil på vores måde. Og jamen, havde vi tabt 1-0 i dag, okay, fred være med det, så havde det været bittert, men vi har gjort det på vores måde, og det tror jeg, hele vores trup, hele klubben og tilskuerne, de sætter pris på, at vi igen prøver at gå op og presse lidt højt og mose modstanderen, fordi det var hele vejen vores stil det her, og nu gav det bonus. Lige apropos tilskuerne også, de har lært lidt af den der APOEL kamp, det der med at klappe, hvordan er det? Nej, det er jo fantastisk, altså. Det giver jo, hver gang vi har en dødbold, hver gang vi er tæt på mål, hver gang man takler, hver gang man laver, altså, det giver bare procenter, og sådan er det. Nu, jeg var pænt smadret allerede efter 20-30 minutter i dag, og det gav da mig kraft til at spille en team. Jeg havde håbet på en team, og det nåede, og det var også en stor del af publikums fortjeneste, fordi det giver bare flere kræfter. Nu skal vi til det, Christian, i hvert fald. Det har været et par vilde dage for dig, må man sige. I går der blev du far for anden gang, og i dag der får du komme back. Prøv lige at forklare den her tid. Nej, men altså, jeg må indrømme, at jeg har verdens bedste kone, og det har hun så vist her igen med timing i det her med at føde børn også. Jeg sagde til hende for lidt tid siden, at nu må hun til at komme i gang, fordi jeg ville rigtig gerne med til Cypern, og det er måske ikke så smart at sige til kone dame, som er gravid, men hun tog den sgu til sig, og så i går morges, så pludselig skulle vi på hospitalet, og ja, jeg missede en træning, det var det, der gik ud over, og hun fødte aller største bravur, vores anden lille dreng, så det var en kæmpe oplevelse i går, og ja, og så står man med det i dag, selvom man ikke kan sammenligne det, så gør det jo selvfølgelig bare det hele oplevelsen meget, meget, meget bedre. Du sagde, at du havde luft ind 20-30 minutter, før du begyndte at synes, at benene var lidt tunge i hvert fald. Hvordan har du det nu? Ja, jeg er fantastisk. Altså, jeg har det, som om jeg kunne ud og spille kamp lige nu. Ej, det er jeg ikke. Jeg aftalte med Jess i telefonen i dag, at jeg startede og bare gik all ind og spillede det, jeg kunne. Og kunne jeg spille en halv time, så var det det. Kunne jeg spille en halv eller kunne spille en time. Jeg vil gerne have mig med igen og få mig ind i noget kamptræning, inden vi skal ned på Cypern, spille vores chance dernede. Så ja, det var fantastisk at få lov at komme med igen på holdet. Det rigtig stærke hold, vi har, som vi også viser igen i dag. Så jeg er lykkelig over, at det gik godt, og ja, det var en rigtig fin kamp.